Bejsgaard og Dalton Storgård er med på banen. Og start nummer 73, Trine Lindberg, holder sig klar. Og så får jeg at vide nu, det er det ikke. For der skal vi have først Dan Lee og Legolas. Og det vil sige, at Trine Lindberg får lov at starte bagefter. Resultatet for mig og Papaya blev 16 fejl i tiden 80,65. Hvad var det, du sagde, hun lå nummer 7 til? Og så siger vi velkommen til Mathias Bigum Bejsgaard og Dalton Storgård. Dan Lee og Legolas er